Hvad så til din average duo med mig og Andreas? Jeg lægger Du går rundt på min skærm. Er du klar, jeg acer? Ja, hvor der er en. Jeg misser! Jeg headshotter. Det er mod Zeus, Andreas. Hvad har du at sige til dit forsvar? Han sidder nede i grav. Han sidder sådan lige der i rampe. Okay. Der er hele min controls. Hvad er din... Jeg rører ikke mit tastatur lige nu. Jeg Hvor sus, eller suser lige forbi mig med en shotgun. Hvorfor går du baglæns? jeg kan ikke gøre noget. Jeg rører ikke mit tastatur. Der kom du sgu. Hallo. Jeg kan ikke se. Hallo. Jeg ser det ikke lige nu. Ser du mig ikke? Nej, lige nu der ser jeg bare. Okay, så du ser ikke nogen nu, så du kan bare løbe ud, og så ser du heller ikke dit liv falde ned. Jeg ser eller ikke hvad? noget. Du ved, du kan bare huske mappet i hovedet og løber lige præcis den vej, man skal løbe, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Han har en shotgun, by the way. Det var lidt dårligt, Benny. Mener du? Så er du klar? Det. Han sidder der! Sov. Jeg var nødt til at lige, så du kan lige få den. Hvordan tog jeg skade af det? Nå, jeg tog heller ikke noget skade. Rose står sikkert igen. Wow. Er du klar? Øj. Jeg vil også sige, at jeg ramte ham for 97, så... Jeg vil have dit AK! Ej, der lige! Det synes jeg ikke. Jeg ramte ham for... Du skadede ham overhovedet ikke for 97. Fuck, det var et flikker day. Bare løb igennem ild. Fuck ild. Bro, ild. Jeg er død. Alligevel. Wow, ja. Du så ham. Til den anden side. Han kommer og piger den anden side. Hvad fanden Okay, nice. AK til. Jeg tror ikke, han er død, Andreas. Jeg tror heller ikke, han er. Ja, sacrifice dig selv, Andreas. Hvor er han? Hvor så han henne? Wait, hvor står han henne? Fremskridt. Nå, prøv, jeg har... Ja, nej. Hvorfor vinder du derovre, man? Jeg har en Det var det strategi, mest. som der er ingen, der forventer. Og hvad gjorde den forskel? Ikke en skid. Okay, godt. Jeg ser sådan. Frost, nu er det tid til at sidde og camp med den her pistol Okay, her. vi gør det samme, vi altid gør. Ja. Uncrouch lige. Okay, jeg bliver bare dobbelt headshot. Ja. Ja, selvfølgelig, ja. Vi bliver bare selvfølgelig headshot. Ja, selvfølgelig. En semi-sniper der. Jeg fik en granat lige i hovedet. Fuck dig, Andreas. Det var ikke engang meningen. Easy med sag 44 liv. I smadrer jer. Han dør han ikke. Hvordan? Han er så low. Nice. What? Hvordan? Jeg skyder. Okay. Ham der. Hvordan? Det vi gør, det er, at vi rusher en af dem, som ikke forventer. Ja. Og så tager Bare køb en bison, og så bare... jeg har en. Vi viser lige, hvorfor det her spil er no skill. Nice. Bare push den monkey. Push ham. Så ham. Hvordan rammer den? Jeg fatter det ikke, hvis den no skill der. Han er der! Aus. Jeg er død. Og du har mistet halvdelen af dit liv. Lige med så skyder han dig i fødderne. Nej, ikke der. Ja, der er noget. Du så ham. Ej, for helvede noget. No way, vi taber. Og når vi åbner en case, begynder at tabe. Så du har det tid til at edit sådan der med. Let's go. Okay. Hvad for? En geo. Det var et mange penge værd. Det ved jeg ikke. Lad os se. Is den her load of money. Hvad er det der? I det 1 minut, Andreas, så gør ham noget af nogle chips. 2 sek. Det må du ikke. Okay. 53 penge, det er fint.
Jeg blev muligvis headshotet af mine egne teammates. Andreas, vi burde lave sådan noget, når min mor og søster er jo i Paris. Hey, Paris! what? London, mener jeg. Jo. London. Hvad fanden laver de i Paris? Jeg så en terrorist, men jeg troede, han var med os. Nej, det er... Han er ikke død! Jeg så en terrorist der! Hvorfor er der så mange terrorister? Hvad er det der? Hey, jo, det er en terrorist. Jo, har du set det ene profilbillede på ham der... Alvan. Og jeg ved bare, det du kommer til at kigge på ret. Hey, jo! Hey, jo! Zonen. Jeg så i midten af en cirkel af terrorister. I ondighedens cirkel. Der... what? Wow, så dræber han sin egen teammate. Oj! Så gemmer sig, hvad fuck er det der? Jeg skulle bare gå væk der. Men hvorfor sidder du og spiser chips hele tiden? Det er chips, Andreas. All I can say is that you're welcome. En mere bag os, stå. Død. Ja, vi har vundet bare hurtigt. Okay, I kunne også bare lade være med at lade mig få Jeg har et liv, jeg har et liv. Ej, se, seriøst, du har seriøst så træls nogle gange, det er helt vildt. Det kunne være et perfekt navn til os. Det ved jeg sgu ikke. Wow, så er der to. Wow. Hvor spawner bare? Det kan ham for helvede. Okay, der er en til. Du skal ikke dø selv. Jamen, han er jo herhenne. Ja, men så gå væk. Han var bag mig. Ja, Andreas. Tisborg! Oh my god! How that bad? Holy no! Why? What are you doing? Ja, kick ham. Jeg var lidt ligeglad om han topfragger. Okay, det gør han så ikke. Yes! Gone he is! What a tonic! Det er skuffende, det er skuffende, det der. Bro, står sikkert at spawncamer ham. Og klar? Ja. Det er så super. Oj! Fuck dig! Hvad fanden er det? En anden, der var kist. Hvad har jeg gjort? Søg ham. Du skal ikke skyde mig! For helvede, jeg sidder og pre-fire jo, din monkey. Du skal jo ikke pre-fire noget. For helvede, nu døde jeg på grund af dig. What? Hvordan? Hvor vender sig bare om at skyde? Hvad fuck er det der? Flyt dig for satan, nu skal jeg skade på grund af dig. Jeg er død. Bag dig for helvede. Easy. Er du klar? Et headshot. Jeg døde næsten på grund af dig. Hey, jeg døde på grund af dig nu. For helvede. Altså, jeg synes... Og så... Du rammer ham ikke engang. Andreas, nu du prøver shotguarden ud af din røv. Shotguarden. Shotgun. Det er nu du prøver. Ja, du tager den ud af din røv, og så skyder du folk i hovedet der. Au! Nu døde jeg på grund af dig, jeg havde overlevet. Og jeg har lige fået en free gift af OG. Og jeg skulle gå ind på en eller anden hjemmeside, og det stod der bare ikke på. Jeg har altid stået på hjemmesiden, det ikke ved hvad er. Ja, jeg har altid klik på linket. Sorry mate. Ja, du vil tage mig nu. Hvorfor pusher en derover, og alle andre kommer bare derhen? What are you doing? Og så dør han en gang. Bro, vi har præcis det samme damage. Har vi? Ja. Nå, ja, mig. Nå, jeg også tror, det var ret i. What the fuck? No way. Det er sådan ting.
Hvordan rammer ham der? Tak fordi I så den her video, så vi ses.